Hej YouTube, og velkommen til. I dag sidder vi inde på et lidt andet spil, end hvad vi plejer. Vi plejer jo at spille Minecraft. Men i dag spiller vi så League of Legends. Men det er faktisk ikke, fordi vi skal ind og spille et game eller noget. Det vi skal, som I kan se her, så har jeg fået en lille smule RP. Og fordi RP, så skal vi købe sådan nogle her Mystery Skin. Det er lidt ligesom CSGO at åbne cases, så er bare i LOL, hvor man også sådan åbner sådan en chest her. Og så får man et eller andet tilfældigt skin, ligesom i en CSGO case. Ja, det er egentlig det samme. Yes. Nå, men vi skal bare for alle de RP have købt Mystery Skin, så lad os bare unlock den første. Let's go, please, et fedt skin. Og vi fik Workshop Shaco. Det ser ret cool ud, det her skin faktisk. Det ser bedre ud, end jeg troede. Nå, lad os lige prøve at teste, hvordan hans W ser ud. Lad os sætte det her der. Okay, så er det sådan en grøn klon. Yeah. Lad os lige prøve at se her. Nu køber vi en til. Ikke, vi skal ikke have et skin til en champion, som jeg har i formel. Jeg tænker, det kunne være fedt at få et af de nye juleskin, så lad os håbe på det. Kryds fingre, please. Pentakill Yorick. Yeah. Det ser egentlig cool ud, for det ligner sådan en guitar eller sådan noget. Ja, han har sådan en guitar nu, i stedet for sådan, hvad det, jeg tror det, jeg ved ikke, er det økse eller sådan noget, han har normalt. Et eller andet i hvert fald. Men vi starter med W. Prøv hans W. Vi kan lige se, hvordan han slår. Okay. Det ligner sådan, som man normalt slår. Prøv W. Ej, det ser også ens ud. Det er egentlig bare selve skin, der ser anderledes ud. Nå, prøv igen. Lord Darius. Woohoo! Skulle ud af hans armor og sådan noget. Sådan karpe og sådan noget. Så lad os bare lige prøve hans Q. Okay, han slår nice. Damn. Easy. Igen. Okay. 3, 2, 1. Nu. Galactic. Nasus. Ah, jeg har en føle Nasus. Det er lidt federe, men ja, det er fedt nok det der. Woohoo! Oh, maximum disrespect. Nå, det er faktisk rigtig cool det her skin her. Især hans, hvad skal man kalde det, stav her. Den ser virkelig cool ud, også hans armor. Skal vi lige prøve et cool? Damn. Okay, den her ikke også. Jeg kigger væk, jeg vender mig om i stolen, og så køber den. I må selv bestemme, om I også kigger, men jeg kigger væk. Okay. 3, 2, 1, nu. Og jeg kigger. Headhunter Master Yi. Nice. Hvor fik et skin til Master Yi? Han disrespekter på samme måde som Nasus. Nå. Så lad os prøve at teste, hvordan han slår. Okay, det ser cool ud. Lad os prøve Q. Vi har næsten ikke flere RP tilbage. Vi kan købe to endnu. Haha. Okay. Kom så. Åh, hvor er det nice. Jeg tror faktisk, det er en legendary skin, det der. Nice. Dang. Åh, det ser cool ud. Jeg kan godt lide sådan, så man flyver rundt. What the fuck? No. Nå, lad os teste. Så nogle gange drejer han sådan rundt, så jeg lige kan få ham til det. Please, drej rundt. Drej rundt! Der lavede han det. Nice. Nå, så er han stadigvæk der.
Både lyden på skinnet, når man sender det afsted, det er lavet om. Prøv at lægge mærke til det nu. Jeg sender det lige igen. Det lyder også anderledes. Åh, det er cool, når han slår. Åh, hvor cool. Nocturne. Nice. Og den sidste bliver... Shamrock Malphite. Ja, yeah, han er sgu godt nok cool. Han er helt grøn. Grøn som en grøntsag. Ha. Nå, men det sjove ved ham her, det er faktisk på sandet. Nu smækker jeg lige et E. Så kommer der. Nej, jeg troede egentlig, at det blev grønt, det der... Åh, prøv at se det der, når det faldt af mig, det der halløj der. Halløj der, da I ved, det der sten der, det der, eller hvad skal man kalde det, skjold der. Så nu har jeg det igen. Slå mig. Han skal lige vise mig. Så, når det falder af. Nice. Jeg troede lige, når han brugte æg, at det så ville blive grønt mærke dernede i jorden der, men det gør det desværre ikke. Sådan der. Fedt, fedt. Nå, men ved du, hvis I for eksempel har lyst til at se mig spille et LOL game, eller sådan noget, så skal I smide et like i den her video, og så skrive en kommentar, I gerne vil se noget mere LOL, eller nogle flere videoer, hvor jeg åbner Mystery Skins. Haha. Men så vil jeg bare sige indtil næste gang. Vi ses i YouTube. Hej, hej.